Menu 2. Tærte med broccolisalat. Til 4 personer. Til dejen skal du bruge en halv deciliter flydende margarine, 100 g syrnet mælkeprodukt, 60 g grahamsmel, 60 g hvedemel, en halv teske salt. Til fyldet skal du bruge 400 g grøntsager i tern eller strimler. Brug hvad du har af rester, også kød. 3 dl mælk, 3 æg, en halv teske salt. Du skal gøre 1. Bland flydende margarine, mælkeprodukt, grahamsmel og salt. 2. Tilsæt hvedemel lidt ad gangen, så dejen kan æltes. 3. Lad dejen hvile 30 minutter i køleskabet. 4. Rul dejen ud og fordel den i en tærteform. Prik den med en gaffel og forbag den i ovnen 10 minutter ved 200 grader, før fyldet kommes på. 5. Pisk æg, mælk og salt sammen. 6. Fordel grøntsagerne på tærtebunden. Hæld blandingen over tærten og bag den i ovnen ved 200 grader i 20-25 minutter.